og velkommen til Ida og Sofies blog. Yay! Det her er Sofie. Og det er Ida. Og nu vil vi vise jer skønhedstips. Yes. Og det er jo nytårsspecial, eller sådan noget. Det er også vores første, så det er sådan lidt jubilæumsagtigt. Ja, det er jo altså starten på et godt år. Og vi er en skønhedsblog bare lige, fordi det har vi glemt at sige. Men altså, den er ikke helt seriøst. Det vil vi. Nej, I skal ikke altid tage imod de tips, vi siger. Det er ikke altid det, vi siger. Det er ikke altid, det virker. Okay, ja. I dag vil vi så lave en nytårsmakeover på Sofie med det her. Ja. Og skal vi starte med det nu? Ja. Og vi gør så det, at Sofie, hun... Er det her øjenskygge? Jeg spiller på bordet. Okay, så skal du kigge ind i kameraet også, sweetie. Ja. For helvede. Folk skal kunne se det. Luk øjnene. Er det øjenskygge? Er du sikker på, det er øjenskygge? Ja. Okay. Det skal lige sige, Sofie er vant med make-up. Der er for meget på. Fordi der var alt for meget på. Jeg får på det alt for meget. Hey, brusen er lidt af, men der er så meget på. Ja. Brusen ind og brusen ind. Jeg nåede lige at sige, Sofie er vant med make-up. Jeg er ikke så vant med make-up. Det kunne vi lige så godt lige få afklaret. Det plejer han på. Hvis I lige ser, så har jeg sådan en skar på. Okay, det kan jeg overhovedet ikke se. Whatever. Ja, jeg retter lige op på min nytårsfæle med sådan. Ja, og render op. Vi skal også ud og fyre krudt af, så I ske det. I må godt skrive kommentarer. Fyre krudt af. Og video på. Luk du det øje for det. Jeg tror, det er lidt for privat. På hverdag. Ja, det bliver fint. Nå, det skal lige sige, at kusiner. Bare lige. Ja, det er så faktisk mega godt. Er I søskende? Nej, vi er ikke søskende, okay? Vi er bare bedste. Stop! Det har vi snakket om. Er vi bedste venner for evigt nu? Og vi er 13 år. Vi er F-A-J-E-K. Hallo, jeg er 13 år, så 414 år bare lige. Vi vil også give modetips og sådan noget, men det gør vi ikke her, fordi vi er vores bedstemor nu, så vi har ikke noget til. Det lyder med! Vi tør, når vi gjorde en børnefest. Ja, men så er det altså nogle gange. Luk nu for helvede det øje. Jeg kan ikke se en skide, Sofie! Folk gider ikke at følge med, hvis du er sådan. Nej. Det foregår også nogle gange. Nogle links. Jeg har ikke noget liv, så jeg må godt like. Hvis I godt vil være lidt søde, så må I godt like. Sofie, hvor er det stort? Det vil støtte vores blog. Det er ikke engang oprettet. Vi kan ikke lave et YouTube-kanal, når vi filmer det her. Det er sjovt, nej, whatever. Det skal sgu de vide. Det er virkelig sjovt, det her. De? Hvem siger jo, der er nogen, der siger noget, mand? Er det grimt? Ja, det er jo med stjerne. Ja, det er det ikke, jeg kan længe siden nu. Jo, det ser bare så godt. Du ved godt, hvor man sådan lægger farverne, hvor der skal være mørkt, hvor der skal lyses. Nej, godt. Hun ved ikke, hvordan man skal gøre. Det er derfor, jeg også... Men det er virkelig en dårlig palette. Prøv lige at se den. Prøv nu at se den. En palette? Retro makeup. Og det er simpelthen den blå... Sofie, den sagde jeg også. Den blå petroleumsfarve. Den var 3 minutter. Den må kun vare 10 minutter højst. Det skulle ingen have sagt. Nej, men det er også, der laver den. Folk ikke at følge med for helvede. Så tænker de sådan, wow, når de går ind på den, før det var det senere. Det gør de sgu da ikke. Jo, så tænker de, wow, den var 10 minutter, det er kraftigt med lang tid, jeg bliver tumper. Og så stopper de. De har ikke set os, det ved ikke, vi tumper. Endnu. Det kan de sgu da se, når vi opretter den der profil. Ja, det er set på dit tøj. Så blev der lige fyret noget af der, og det var ikke krudt. Ja, vi har også dårlig humor. Lad være med at filme på den her blog, okay? Men I må gerne ikke vise den til at spille. Ej, Sofie! Og vi siger ikke, hvor vi bor. Vi kan lige sagt det. Vi bor i Bip. Og det var meget vanligt. Vi bor i Danmark, vi sidder vores nabo. Er det svært nok? Vi sidder vores nabo. Og vi bor ikke i samme by. Det kan vi godt sige. Ja, vi kan sige det. Så derfor kommer den her blog ikke til at være så tit. Altså, det er faktisk en sjælden blog. Vi kommer nok kun til at lægge et opslag på anden måned. Ej, man må sige selv, det aftaler vi lige bagefter. Vi vil måske selv lægge noget op. Kan vi sige det? Jo, vi må godt alene gøre det. Man må godt alene gøre det. Det var lidt sært. Vi kan bare FaceTime, vi kan bare FaceTime. Ja, det bliver sgu nok lidt svært. Men vi kan også bare selv lave det. Så nu kan jeg vise noget af mit yndlingstøj og sådan noget, I kan godt lave. Kan vi ikke? Jo, selv. Det er lidt akavet, hvis du planlægger det foran. Eller hvis der overhovedet ikke er nogen, der ser den, så står vi og planlægger det foran. Ikke nogen. Og hvis den her blog ikke bliver til noget. Og vi får pænt bagfra. Og det er helt vildt fint for mig. Sofie er ikke pænt. Så lukker hende. Hvorfor er det, jeg er så grim? Fordi du ikke grim. Så mit hår, det var fladt, der kom. Nu ligner jeg bare en lille... Hvad er det? Sofie har fået en jump i går. Nej. Og det har også lige været jul. Hvad er I
fået gaver? Det må jeg skal skrive kommentarer. Det gider sgu ikke sidde og kigge på. Ej, det var gas. Vi vil gerne, vi tager imod alt, bare der kommer noget. Fanbrev med. Også kritik. Ja. Vi kan sgu da ikke få fanbrev, når vi kan snakke på min fod. I ved heller ikke vores mail, så det kan vi heller ikke få. Vi kan sådan set ikke få det der, vel? Men vi må godt sende gaver og penge og sådan noget. Ja. Det kan de heller ikke. Hvad skal jeg mere lave på? I kan bare sende det til posthuset i... Og så vil jeg simpelthen... Nu må vi godt lige se det færdige resultat. Nu tager den lige af. Ja, piskelugt. Nå. Ej, det er ej. Fuck, det ligner, du har blå render under øjnene. Ej, ikke mit hoved. Men jeg er altså ikke så god. Fuck, mit hoved er en bøf. Nå, jeg er altså ikke så god til at lave sådan noget. Jeg er ikke vant til. Hvad fanden er det her? Jeg skal det ikke. Og det kan vi... Det er bare billeder. Ej, I behøver virkelig ikke at se den her video. Nu skal hun have puder på. Og med puder... Fuck, jeg er tæt op i kameraet, det vil ikke være. Og med puder kan det godt være sådan lidt... Er det her en puderkvist? Hvad kan en puderkvist? Kvast. Der kommer noget. Er det her puder? Svar nu. Ja, men det er meget klar med en. Ikke det andet, det er ikke. Det er blush. Nej, du skal blande det. Og hun har 2 små søskende, og jeg har en stor bror. Han kan også se den her blok. Det bliver dejligt, hva'? Ja, han er Jesper. Han er ikke blandt os i dag. Altså, han er ikke død. Han er ikke iblandt. ikke længere iblandt mig. Fordi hun får simpelthen lidt farve i hovedet. Måske skal vi vente til kameraet, det er pænt kedeligt at se på. Nå ja. Så fordi hun får simpelthen sådan lidt... Men der er virkelig dårligt lys ud. Ja. Prøv lige at løfte kameraet. Må jeg godt lige på den? Hun får simpelthen lidt farve på kinderne. Og det er sådan... Hold da kæft, jeg er mørk der. Nå, jamen, du gør bare. Altså sådan, fordi det er vinter, og så kan det godt være sådan, at man er lidt bleg, og det hele er sådan lidt gråt og trist. Så kan man godt lide, altså det her kan man også bruge til skole, måske ikke lidt deroppe, men altså sådan lidt puder, sådan at man føler sig lidt bleg. Ja. Og så, That's it. så kan man, Jeg har klar. så. Jeg ligner jo sådan en eller anden... Men nu må du stille den her op igen, ikke også? Og så kan du flytte lidt med kameraet. Ej, det er ikke engang grimt i virkeligheden. Nej. Men det er bare grimt på kameraet. Ja, men det er faktisk pænt i virkeligheden. Vi lægger måske også billeder op. Kan man det på YouTube? Vi kan også lave en Facebook-blog. Ej, det er for pinligt. Det er jo ikke sikkert, de ved jo, hvad den hedder. Nej. Skal vi gøre det, fordi det er nemmere at få... Følg os på Facebook, mand. Vi laver ikke YouTube alligevel. Det er meget nemmere med Facebook, fordi så er det bare lidt videoer og sådan noget. Det er meget nemmere. Hvad skal vi så lave nu? Men jeg ved bare, der, Kan man ikke? Der er rigtig mange af mine venner, der ikke bruger YouTube nemlig. Kan man ikke pause den? Men de ved jo ikke, den hedder skønhedsblog. Det var sgu ikke det, der er nogen, der ved. Hvad skal, kan man ikke pause den, eller hvad? Skal vi sige, det var den her video for denne gang? Den var 7 minutter. Ja. 8 minutter. Nu er simpelthen guys. valgt at afslutte. Kan jeg lige for guys? Det gør jeg vist. Hendes make-up kom til at se sådan her ud. Det var nytårs-make-up. Og det er faktisk pænt i virkeligheden, men ikke så pænt på kamera. Jeg er heller ikke så pænt på kamera. Jeg er ikke så rød herude i virkeligheden. Eller her. Du er overhovedet ikke rød på kameraet. Nej, men det siger vi lige. Det er lige en skæn. Nå, men vi slutter herfra. Og vi håber, I kunne lide denne stokke. Så til sidst har vi bare at sige hej hej. Nej, det var klart.